God dag alle sammen. Velkommen til endnu et afsnit af Ark Survival Evolved. Her er vi nået til afsnit nummer 11, og i dag skal vi bygge et æggecenter. Et kæmpe æggecenter. Og jeg synes lige, at vi skal tage en lille hurtig tur rundt på basen her. Og lige se, hvordan det står til. Så klarer lige Air Force 2 her. Og Air Force har jo fodretråd på, så vi får fodret lidt samtidig. Det er genialt. Benytte deres trækket, endelig. Det er skide dejligt. Så kan man altid være sikker på, at de får lidt mad, når man flyver rundt. Men i dag skal vi jo som sagt bygge et æggecenter. Og grunden til, at vi skal det, er jo, at for snart, et par ugers tid. Et par uger siden, der flyttede der en stamme ind i en tidligere base. Hvilket resulterede i, at vi havde en masse overskudsdinoer. Og de står her, mange af dem. Men specielt stegoerne og karnoerne vil jeg rigtig gerne have lavet sted til, og i princippet vil jeg også gerne have lavet sted til mange af de andre. Så jeg har tænkt på at bygge et stort center faktisk. Og jeg har lavet en udformning herude på, så skal vi lige uploade basen. Jeg har lavet en udformning til en skabelon til, hvordan jeg gerne vil have, det skal se ud. Og jeg har også sat nogle dinoer klar. Jeg har også en Gallimimus, så ja. Det er lidt sådan en blandet landhandel af dinoer, jeg gerne vil have. Men som udgangspunkt, så vil jeg lave den i tre etager, tror jeg. Eller i forskellige niveauer. Jeg synes, vi kan starte med at lave indgangsbesættet dernede i bunden. Jeg skal bruge en stone gate. Stone gate, som så ikke var her. Jeg prøver at være den træning. Nå, vi skal også bruge dem her i hvert fald. Jeg skal bruge nogle ceilings. To ceilings. Ja, det må man gøre. Piller. Så bruger vi flere pillers. De ligger derinde. Godt nok. Den piller. Fordi. Jeg synes, vi ligesom lige skal slutte det her lidt af hernede. Så det er pænt ud. Så vi sætter den der. Og så det er på den her måde, man så ligesom sætter pillers ned i hjørnerne. Det vigtigste er bare, at de når ned til her bliver så vandet, men ned til jorden. Fordi de er ikke en del af bygningen som sådan. De bliver en del af sin egen bygning på den her måde. Og hvis du sletter, når vi sletter ceiling. Ej, hold nu op. Når vi sletter ceilingen højere oppe, så vil de forsvinde, hvis de altså ikke når jorden. Så det skal de nu. Den der satte sig i den der, eller i den der siden af. Skal det ikke være den nu? Jo, det gjorde. Nå, det er lidt svært at se. Jeg håber, den der er der. Den satte sig simpelthen på siden af foundation eller noget. Lad os se. Ja, så bliver den nemlig stående. Så det gør vi også lige herovre. Sådan. Så ned her. Sådan der. Sådan. Jeg synes overhovedet ikke, det gør noget her i indgangen, at der kommer de der pillers ned. Jeg synes faktisk, det ser meget godt ud. Sådan der. Jeg ved, at vi så skulle have lavet en væg her først. Nu kan de her ikke huske, hvordan det er, det hænger sammen. Åh, men det er et stort problem, så kan vi altid bare lige slidte den øverste. Godt så. Vi finder nogle ceilings. Ja, så får vi lavet klar til karnerne, tror jeg. Kom nu. Ceiling. Der var nogle der. Og så sloped. Det må være godt med det her. Sloped. Sådan der. Fire stykker. Det passer vist, tror jeg.
Tak for lag. Tak for lag. Tusind tak for lag, Ark. Det er altid dejligt. Vi ser tilbage. Hvad er lige løbet? Vi kan tilbage. Nej, jeg tror også, at vi skal have ham væk på siden her først. Og pokker. Frem og tilbage. Jeg vil gerne tage den i måsen herind, men hun er for tung. Hun kan altså ikke gå. Vores, det har ikke noget at sige til mig. Yes. Der er det for mange. Ja, det er nok. Vi starter med det der. Det er min hjelm jo. Skal jeg hjælpe? Jeg ville bare have hjelmen af, så jeg skulle sige hej til jer, så I kunne se mig. Men nu kan hjelmen på. Skal vi lige tjekke, om den her egentlig kan stå, der vi kan altid skifte den. Nå, der er også en stor over. Kan vi sætte den der nu? Ja, ja, ja. Fedt nok. Det handler vist nok om, at man bare skal sætte de der piller også. Så vi bygger den nederste ramme i sten. Og resten i træ. Sådan der. Ja, sådan der. Så dem der. Walls. Lige her skal vi ikke kunne kigge ud. Det er ikke nødvendigt. Nu skal vi lave window der, tænker jeg. Det er meget hyggeligt. Sådan der. Det er flere stone walls. Og så var min tanke egentlig. Og så slår det mig godt nok ned. Der er noget med de der karnover, ikke kan, så godt kan stå på et ceiling. Men vi kan lige... Nej, det kan de ikke. De har sådan en underlig hitbox, så de vælter vist nok. Det er noget med i hvert fald. Det synes jeg, jeg har set i en anden video. Så lad os lige tage window. Ja, vi tager dem alle sammen, tror jeg. Window, og så nogle her slow. Og vi skal lige bruge et par stykker af dem til lige at sætte ind under. Kan du godt mærke, at du står lidt i vejen, ikke Carlo? Få et sted at bo lige om lidt. Lige om et øjeblik, kan man se. Ja, det skal man ikke hisse op, jo. Jeg er lidt ked af, at jeg skal ud herud. Men jeg tror selv, den kan stå, og det er næsten helt overbevist om, den ikke kan. Sætter vi ind, der vi gerne vil. News. Giv mig dig. Sådan der. Så skal vi lige have... Jeg tror ikke, kan vi kan blive sådan. Jo, det kan vi sammen godt, uden problemer. Det fik jeg sagt hurtigt. Helt uden problemer, ikke? Helt uden problemer. Og ja, det er spil nogle gange. Use. Okay. Uden problemer. Der. Nu er den. Den var der da. Er vi ikke enige om det, at den var der? Jeg forstår det simpelthen ikke det her nogle gange. Jeg forstår det simpelthen ikke, Ark. Hvorfor er du sådan her mod mig? Sætter vi bare den der. Det ser ud som om den står for lavt. Okay, nu er den der. Nu er den der. Sådan. Så mangler jeg jo to for pokker. Hej, nå. Lad os lige teste det her, mens vi har kanonen her. Combat, det er dejligt, så er det nemmere at styre. That's it, ja. K-mode. Sådan cirka sådan her, tænker jeg. Poop? Nej, okay, du kan ikke poop. Hvis du lige kigger fremad, så gør det lidt nemmere at se, hvordan de hoved står. Cool. Se, så kan de godt stå her. Jeg tror ikke, de kan stå på et ceiling. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg kunne gerne måske teste det. Ej, det er fint nok, der er pladsen. Det skal ikke. Pladsen er jo ikke tændet det her alligevel. Super. Du bliver bare stående her. Er du passiv? Du er passiv. Så du står der. Poop mode. Se der. Smukt. Smukt, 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 smukt. Hvor har vi så nogle smukt ceilings? Er det her? De var her. Fint nok. De var her. Så, tilbage.
Der. Og. Ja, der. Så skulle jeg nok have sat den ind under først, inden jeg havde noget med. Og. Er der ikke det? Ja, der. Jeg vil gerne have til at se pænt ud med det samme. Der er ingen grund til at lave det to. Det siger jeg nu, når jeg har lavet det to gange, mange gange. Men jeg ja, skal have det med. Så vi bruger lige om lidt. Slope. Slope. De må ikke i sten her. Den tager på den lidt ligger. Lad os se. Åh. Det er lidt for tunge. Så må vi lige vente lidt. Det kan også være, at vi bare kan lave noget. Det er måske lige bare. Stone. Slope. Der. Der. Og en væg. Sådan der. Så kan vi tage radiant som mega interesse. Kan vi nok godt bære dem. Yes, yes. Så sætter vi lige en væg. I første forsøg. Det så jeg. Det så jeg. Hvad hedder den her så? Den hedder vel... Lift? Right, jeg kan aldrig helt finde ud af det. Lift? Det var kun ting, jeg ikke kunne. Det er nok right, så. Right! No! På plads. På plads. Oh, nej. Hvad hedder den lift? Eller hvad? Kan det her lige at ceiling stoppe noget andet? Der, kan den gå. Oh my god, for pokker altså. Hey. Nej, det var ikke right, det var en left bygning af noget. Der. Tak for det. Sådan. Smukt. Lukket. Yes. Super. Fedt nok. Okay, så skal vi have placeret de her, tænker jeg. Fordi så kan de få havudsigt til vores karnover. Det ser godt ud. Det ser også godt ud. Der er egentlig meget spildplads her foran. Men jeg tror også, det skal være sådan. Det er jeg næsten helt sikker på, at vi skulle have de der pillars med. Hvordan kan vi bære? Vi kan ikke bære så meget. Du kan bære en masse for os. Tag nu væk. Ja, og dem der kan du også holde til. Det holder du lige, Stegosaurus. Pillars. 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 Sådan. Åh, det er lidt tung. Oh, jeg synes, det ser meget fedt ud her. Ja, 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 ja. Tak for den. Sådan der. Det er ikke helt præcis højden, men det er noget af den stil, jeg tror. Sådan. Så. Sådan kommer det til at se ud. Så skal vi have nogle lægge. Dem havde du. Det var nok ikke nok her, men prøv lige at sige lige de her. Dem der skal vi bruge lige. Skål. Sådan der. Ja, så kommer det selvfølgelig også til at være her. Sådan der. Yes, det er Karnus-siden, og faktisk så bliver den her side herovre til Stegosaurus fuldstændig identisk. Så det vil jeg lige bygge op, og så er jeg tilbage igen lige om et øjeblik. Så det vil jeg... Yes, så fik vi placeret Karnuerne, Stegoerne, og I kan se her, jeg har tilføjet nogle greenhouse walls, fordi jeg synes, det blev lidt for kasseagtigt. Jeg synes egentlig, det der det giver sådan en meget fedt look. Vi kan lige se herudfra. Jeg skal have fanget nogle flere female carnos. Og jeg har flere stegoer, men de står ikke så godt, så jeg synes egentlig,
To females må være nok. Det ligger rimelig mange æg, umiddelbart. Så vil du være fedt, hvis du gad at lande. Tak for det. Yes. Så lander du der. Hvad hedder det? Egentlig så vil jeg lige vise jer her. Jeg er i gang med at hash noget. Det glemte jeg nok at fortælle før. Men vores kære naboer, de har en female crystal level 184. Vi har 212, og vi fik mailet dem i går, så den ligger her og hygger sig. Jeg ved ikke, om den når at klikke her i det her afsnit, det må vi se på. Ellers så kommer den, så gemmer jeg den og klikker den næste gang. Så, vi skal lige huske, at den ligger der. Vigtigt. vigtigt. Jeg tænker, vi får ikke bygget hele æggecenter færdig i dag, men vi får i hvert fald bygget meget færdig. Og nu skal vi have lavet en væg herover. Og det går hurtigt. Så det laver vi lidt lynende hurtigt. Okay, sådan der. Så den klar. Yes, hvad hedder det? Grunden til det er, at vi skal kunne sætte nogle ceilings jo. Så nu kører vi bare ceilings på. Ceiling. Der. Væk med dem der. Dem kan vi heller ikke bruge lige nu. Det kommer vi til. Vi kommer. Det ser rigtig godt ud, når jeg lige bruger dem, synes jeg. Fordi vi kan få lavet hele den her patio herude færdig. Ja, det kan man godt kalde den. Hvad hedder det på dansk? Terrasse. Kan vi komme op på den? Vi har nok knivet. Ja, vi flyver lidt højere op. Flyv! Sådan. Sådan der, tror jeg. Lige måske have lidt mere hernede af. Jeg er lidt i tvivl om, hvor langt vi kan komme. Men det er meningen er, at jeg vil lave nogle ramps ned herfra. Ligesom vi skal herind, eller vi skal... Ikke herind herfra. Eller om vi skal herind. Det er jeg ikke klar over endnu. Så vi ser lige, om vi kan lave nogle ramp. Har vi nogen? Ikke nogen ramps. Har vi masser af wood? Ja. Har vi thatch? Ja, har vi ramps lige om lidt. Tre ramp, ja, det er nok meget godt. Seks ramper er bedre. Og så altid en til at smide væk, som man siger. Okay. Ved du hvad, vi skal lige flyve ned herfra, tror jeg. Så er vi ned.
Jeg havde også min tvivl, om vi kunne nå herfra. Det kan vi ikke. Vi vender lige rundt her. Kom, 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 kom. Ja, det må være rigtigt. Passer det så med 3? Det gør det selvfølgelig ikke. Får den ned i. Det er lidt ærgerligt måske. Kan vi leve med det? Vi kan blive nødt til at leve med det. Vi kan blive nødt til at leve med det, indtil vi finder på noget smartere måske. Det vil sige, at vi skal bruge en ceiling. Har jeg smidt dem af? Nej. Et ceiling. Og... hvad vil du her til random? Vil du skydes ned? Vil du ikke? Hold op. Okay, det gider vi ikke bruge mere tid på. Shooting skills. Not good. Mangler vi simpelthen en. Ej. Der skal simpelthen bruges 4, ja, det er jo derfor. Har du noget wood? Du har wood. Smoked. Godt så. Yes. Så skal det her bare være ceilings. Og så skal der flere væg på. Så tror jeg, det bliver rigtig lækkert. Mål. Bygger væk her. Det, vi skal nok skifte mod til nogle andre, det tror jeg ikke. Umiddelbart, det skal være sådan her. Men det sparer jeg lige for, og så er jeg tilbage om et øjeblik. Okay, så står vi her. Og der er ikke så lang tid tilbage på Quicksilver, kan vi se. Men jeg tror lige, vi kan nå at færdiggøre det heroppe. Jeg har fået lagt ceilings på. Nu skal jeg lige have walls. Ja. Jeg har fået lagt ceilings på. Jeg har fået sat væg op. Vend rundt her. Lige kigge her hurtigt. Yes. Og bygger vi lige hurtigt de yderste vægge herude ved. Vi kan bare holde der. Nå, jeg vil egentlig hellere have haft den til at ligge her. Sådan der. Jeg tænker lidt, at vi skal lave det her som sådan en atrium. Atrium? Jo, det hedder vel egentlig et atrium. Sådan lidt hall-agtigt. Fedt nok. Sådan der. Nu skal vi lige have nogle wooden walls på. Ikke så mange. Tre styks. Sådan der. Og så kan vi nemlig lave de sloped. De sloped. Kan vi ikke det? Nå, vi skal jo på en eller anden måde. Der er en måde, hvor man kan få dem til at sidde sammen på her. Hvordan er det nu, man gør det? De vender den forkerte vej i forhold til. Nå, det ved jeg ikke helt. Vi kan i hvert fald lave de sloped. De ligger selvfølgelig nok på Woody. De ligger på Woody. Vi henter dem med på Woody. Go, go. Står i vejen, Gallimimus. Woody, vi har lidt travlt. Vi vil meget gerne se den Crystal Hatcher. Så vi skal have float. Der. Den tager vi her. Jeg tænker, lige kan holde her. Kan vi ikke det? Yes, sir. Yes, yes. Sådan der.
Fordi så er det nemlig meningen, at det herude skal lige være i den her højde. Kan vi få lov at sætte dem her? Ah, det tænker jeg nok lige under mig. Vi skal nok lige have nogle ceilings på. Og så kan vi måske, hvis vi er heldige, slette dem igen på et tidspunkt. Kan vi sikkert nok få lov til. Har du ceilings til os? Det må være godt nok. Dem der skal vi ikke bruge mere lige nu. Der. Jeg synes, jeg er under tidspres. Kom, du må få sidde på der. Et eller andet sted. Fedt nok. Nå, ved I hvad, så tager jeg, så lige tjekker den der quetzal lige og tør ikke andet. Min springhjelmer, de vil ikke. Jeg kan ikke springe. Jeg kan ikke springe. Det var her. Det var lagt, lagde mærke. Det var ikke mig, der sprang derop. Okay, vi kan godt nå at lave det. Vi kan godt nå det. Vi kan godt nå det. Tilbage. Hurtigt. Flyt jer. Flyt jer, flyt jer, flyt jer. Herop. Kom så. Løb. Du står i vejen igen. I var stort dårligt. Sådan der. Altså når først taget hænger sammen her, så er jeg ret overbevist om, at vi får lov, kan få lov at slette dem her, men ikke før. Yes, sir. Sådan der. Smukt. Så kører det bare derudad. Ja, lige præcis. Men det er ikke meningen, vi skal bygge øverste etage i dag. Det var meningen, vi skulle bygge karnoerne. Lad os lige tjekke, hvordan det ser ud. Stegoerne. Det var lige hævet af. Og det grundlæggende. Jeg synes, at det ser meget godt ud. Det tager meget godt form, det her. Der er for lidt karnoer. Dem fanger vi. Det er ingen tvivl om. Det skal vi nok få styr på. Det bliver nok næste gang. Vi får plads til Gallimimus. Vi får plads til Parasaur. Vi får plads til måske en par trikes, skorpioner, pagier, måske en lille smule raptor. Jeg ved ikke rigtigt, om vi skal lave en farm med dem. Det har jeg ikke besluttet mig for endnu. Right. Hvor er det mærkeligt. Og så herude for enden, der kommer ikke den anden, den anden ende. Herude, der skal vi have lavet en platform til flyvere, der kan lande her. Sådan her. I kan se det for jer, kan I ikke? Men alt det bliver næste del. Nu skal vi lige have den her Crystal Hatchet, inden vi siger farvel. Det er nærmest timet det her. Okay, Imprint Quetzal. Goddag Quetzal, velkommen til familien Air Force. Vi har ikke givet noget navn nu, men jeg ved, du skal transportere vægt. Og du bliver en female. Ej, det kan jo ikke blive bedre. Sådan der. Air Force. Hvis I har et forslag, folkens, så kom endelig med det. Jeg tænker selv lidt noget i stil med sådan nogle store cargofly. De har måske Jumbo Jet, I don't know, et eller andet. Men hvad siger I? Ja, kom vi ikke. Kom nu. Jeg er ikke afhængig. Sådan der. Og hvis vi lige vender os lige om her. Sådan der. Kan vi se Crystal? Ja, det kan vi godt. Med det, folkens. Tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at like videoen. Subscribe til kanalen. Se nogle af de andre videoer. Whatever. Det ville være dejligt. Det gør mig rigtig glad. Og så ses vi snart igen. Ha' en god weekend. Og vi skal lige, som vi plejer, vi skal vinke i dag. Vi ses.